Hej, jeg hedder Dorte Rebbe, og jeg kommer fra Horsensholt. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man udtager prøver af sådan en vratballe, en firkantballe, i forbindelse med en grovfodanalyse. Jeg har taget et spyd med, som er sådan et lille handy et. Det kræver lidt kræfter, men det udtager nogle stikprøver, som er alt andet lige mere repræsentative, end hvis man bare river totter ud. Og jeg viser, hvordan man gør. Og så skal jeg også lige sige, at når man nu har stukket nogle huller i sådan en vratballe, så skal den bagefter lukkes med ensilagetape. Sort, kraftig tape, ligesom gaffatape, som er lufttæt. Ellers så vil der begynde at danne sig mug herinde i ballen bagefter. I kan også gøre noget andet, og det er, at I kan tage den her og bruge den som den første af de baller, I skal bruge. Nu skal I se, hvordan man gør. Først så fjerner man stemplet her, og så har man noget, der ligner en kanyle. Den er forholdsvis skarp. Er den ikke skarp, så kan man skærpe den. Og den skal man simpelthen have boret dybt ind i ballen og vinkelret på stempelslagene, som ligger her, ligesom rugbrødsskiver i en pakke. Og jeg prøver en gang at få stukket spydet ind her. Man skal lægge lidt kræfter i. Og man må ikke bruge hammer eller noget andet værktøj. Det kan det ikke holde til. Men man må gerne lægge kraften i sådan her. Man lige vride på gangen. Prøv at få det lidt mere ind. Sådan. Og så hiver man det stille og roligt ud. Og så kommer der sådan en tot her med ud. Og den tømmer man ned i sin pose. Og hvis man kan mærke, at der ligesom er en prop i røret, så kan man bruge stemplet til at få det ud. Sådan. Hvor mange prøver man udtager, det afhænger af, hvor stort partiet er. Men med det her spyd, der følger der også en vejledning til prøveudtagning med flere anvisninger end det, jeg har givet her. Men det her, det er de væsentlige praktiske ting, I skal være opmærksom på, når I skal bruge spydet.